Tapsamling er en tværgående tømmersamling og den mest almindelige samling i bindingsværk. Den bruges som samling mellem f.eks. konstruktionens stolper og remme. Tapsamlingen består af et tapstykke og et hulstykke, som skal passe så godt sammen, at tappen glider let ind, det vi kalder et let pasmål. Du skal bruge følgende redskaber. Din tømmervinkel, 2 flugtlister i 28 mm bredde og passende længde, din tommestok, en spids blyant, skarp høvl, tilridsningsko, sav, et skarpt tømmerjern og en knibbel. Du starter med at udvælge og tilridse tømmeret til tapstykket. Retsiden vælges og markeres med bolle, og en vinkelkant findes og markeres. Er tømmeret skævt, må du rette det med din høvl og kontrollere det med flugtlisterne. Når tømmeret er klar til tilridsning, markeres tappens bryst på retsiden, længdemålet på tappen, som er 4/6 dimension, det vil sige ca. 65 mm, afsættes på retsiden og vinkles rundt. Tappen streges fra retsiden på begge snitflader efter din tilridsningsko. Når du skal til at bearbejde tømmeret, starter vi med tapstykket, som renskæres, og taptilridsningen forbindes over endefladen. Du starter med at save længdesnittet og derefter tværsnittet. De 2 snit skal mødes præcist, og snitfladerne skal stå som rene savsnit og må ikke efterbearbejdes med tømmerjern. Brystet på hver side af tappen skal være vinkelret på tapstykkets sider, og de skal flugte med hinanden, for at du kan lave en helt tæt samling. Tappens endekanter affases med tømmerjernet, så går den lettere i hulstykket. Tømmeret til hulstykket markeres med retside og vinkelkant. Den ene side af taphullet, som er placeringsmålet fra den stillede opgave, vinkles over. Hullets længde skal være det samme som tapstykkets bredde, og vi sætter tapstykket mod linjen på hulstykketømmeret og markerer bredden på vinkelkanten. Målet afsættes og ridses på retside og hulside. Når du skal udstemme hullet i hulstykket, anbringer du tømmeret på langs af bukken, og du sætter dig på tømmeret med begge ben på den samme side af tømmeret. Tømmeret kan eventuelt fastspændes, så det ikke fjeder, og for at være i balance skal dine fødder støtte på gulvet. Du må aldrig sidde over skrevs på tømmeret, da man kan ramme en af hovedpulsårerne, hvis tømmerjernet det smutter. Du starter med at spore hullets sidekanter, så undgår du at træde flækker. Derefter begynder du at stemme i bund i den ende, der er nærmest ca. 5 mm fra stregen. Dybden kontrolleres løbende. Taphullet skal være 3-5 mm dybere end taplængden, så er du sikker på, at samlingen kan blive helt tæt. Til sidst renhugger man hullets endeflader, så de er vinkelrette på tømmeret, og siderne stikkes, så de er parallel med tømmerets retsside. Dette kontrolleres med spån. Nu skulle tapstykket gerne kunne glide i hulstykket. Det må hverken gå for sejt eller kunne tabes ned i hullet. Går tapstykket for sejt, stikkes der lidt mere af hullet. Aldrig af tappen. Samlingen kontrolleres. Tapstykkets bryst skal slutte helt tæt sammen med hulstykket. Og med din tømmervinkel kontrollerer du, står tapstykket vinkelret på hulstykket og flugter retsiderne.